Vi vil nu vise, hvordan vi monterer de forskellige dele i vores elastiksæt. Der er 5 forskellige niveauer her. Den gule, det er den, der er nemmest, og så bliver de med større og større modstand opad. Den sorte er den med størst modstand. Dem her, dem sætter man omkring sin ankel, når man bruger dem. Og dem her, det er til hænderne. Det her, det er dørstoppen, som man sætter i. Hvis nu man skal bruge dem her til anklerne, så monterer man eksempelvis, hvis man skal bruge den lette model her, den gule deri, så kan være, at man synes, man kan godt have det lidt svært, så kan man montere flere derpå. Meget nemt, man tager den også bare af på den her måde, når man skal bruge den. Og man kan montere dem her i forhold til, hvilken modstand man ønsker, i forhold til, hvilke styrker man skal arbejde med. Det er jo dem til anklerne, det her, det er dem, der er til hænderne. Der gør man på samme måde, monterer dem ind i øjet her, det antal, man skal bruge, og når man har fundet ud af, hvilken styrke man skal arbejde med. Hvis nu man skal bruge dørankeret, fordi at man skal sætte den her i døren, enten nede i bunden af døren eller i toppen af døren, så tager man og kører dem her igennem. Det antal, man skal bruge, og efterfølgende, så kan man eller inden, så monterer man dem på enten den til anklerne, eller den til hænderne, det antal. Så sætter man den her på modsat side af døren, i midten af den her, elastikkerne her, og så placerer man den på modsat side af døren, så det bliver ligesom en dørstop, et døranker. Så simpelt er det at bruge det her elastiksæt, når man vil træne med det. Så god fornøjelse med træningen.